Jakob, det ender 1-1 her til aften. Hvordan ser du på kampen? Synes, vi formår at ligge godt tryk første halve time af kampen cirka. Og så som om, at vi ikke helt formår at få lagt det tryk, vi gerne vil for at skabe 2-0-målet. Det er som om, vi ikke rigtig får flyttet bolden fra vores fase 1 op gennem fase 2. Det er som om, vi sidder lidt fast. Så ja, det bliver lidt for passivt de sidste times tid, og ikke så meget fremadrettet, så ja, lidt æv følelse her efter kampen. Du er selv med fra start, og du er også med til at kreere nogle ret store chancer. Hvordan var det for dig at spille i dag? Jamen, det er kanon at spille. Jeg nyder hvert et minut, så det var fedt at være tilbage i start 11, så ja, det var helt kanon. Selvfølgelig vil jeg gerne have sat mere præg på kampen, men jeg synes, det var helt kanon. Der var 11.523 tilskuere her for at støtte jer i dag. Hvordan synes du om lydkulissen her til aften? Den var fantastisk. Der var ikke noget at sige til det. Det var helt kanon. Det var perfekt vejr og fredagskamp, så 11.500 på stadion, det var bare perfekt. Altså, der er ikke så meget at sige til det. Kulissen var god. Lyden var god på fans, da de støttede os i 90 minutter, så det er lidt træls ikke at kunne give en sejr tilbage til alle dem, der kommer og støttede os på sådan fredag aften. Med et point her i dag, så er muligheden jo stadig i live for at tage den her 7. plads her. Hvordan ser du frem mod de næste kamp? Ja, vi, ligesom vi altid gør, vi skal vinde næste kamp. Det handler hele tiden om de tre point, så det er lidt ærgerligt, at vi kun får et point i dag. Vi ved ikke helt, hvad vi kan bruge det til endnu. Forhåbentlig så bliver det afgørende. Det var jo tæt på, at de fik straffe til sidst, så vi må håbe på, at det ene point kan gøre et eller andet i sidste ende. Men det er klart, at nu har vi igen muligheden for Midtland til at stikke fra os, så vi må se, hvad de andre resultater bliver, og så må vi tage næste kamp.